Marselisborg Gymnasium. Kattens ærkefjende. Hjemstedet for snobberne. Forkælede møgunger. Men passer vores fordomme virkelig? Er de nogle snobbede bitches? Vi har sendt vores rapporter ud for at undersøge sagen. Vi står her på Marselisborg Gymnasium for at afkræfte eller bekræfte nogle af de fordomme, vi har om dem. Vi har lige fundet en, der er blevet kørt i skole af sine forældre. Hej, undskyld, må vi interviewe dig? Ja, selvfølgelig. Hvem er det, du lige blev kørt i skole af? Det var min far. Ej, hvor hyggeligt. Hej piger, må vi stille jer nogle spørgsmål? Må vi også stille jer nogle spørgsmål? Ja. Vi kommer fra Aarhus Katedralskole, og vi er egentlig taget herover for at lære lidt bedre at kende. Okay. Altså, hvordan vi kan se I står og ryger lidt, altså det gør vi jo også ret meget hos os faktisk. Så altså, der er vi meget ens, men hvad med sådan noget som transport? Hvordan kom I i skole i morges? Jeg blev kørt af min mor. Jeg bliver kørt hver morgen. Vi har nu tænkt os at indtræde deres habitat. Vi har derfor taget camouflage med. Følg efter os. Jeg står her med Mads fra Marselisborg Gymnasium, tydeligvis lige kommet i skole. Når du går i byen, hvor går du i byen hen? Noir. Når I går i byen, hvor går I i byen hen? Sikkert med din mor, så nok over nede ved broen. Damn, it feels good to be a gangster. Det er nok der, jeg helst vil gå i skole. Min mor eller åen? Jeg kan rigtig godt lide Escobar også. Escobar. Jamen, vi har alligevel nogle ting til fælles. Hvor mange gange har du været på under masken? Hvad er det? Hvor mange gange har I været på under masken? 0 gange. Tænker vi nok. Du har været på under masken før? Nej, det har jeg godt nok ikke. Nå, har du været på Noir før? Ja, det har jeg. Hvor mange gange har du været på masken? 10 gange. Det er fandme mere, end jeg har. 20. 10 eller 20. Tak. Hej. Kender du til Aarhus Katedralskole? Ja. Hvad synes du om den? Det er lidt mærkeligt. Hvor meget har din jakke kostet? Det ved jeg ikke. 5.000. Vi skal lige interviewe kantinedamen her på Marselisborg. Undskyld, må vi stille nogle spørgsmål? Nej.